En kat er aldrig gratis. Heller ikke, selvom du har fået den gratis hos din nabo eller et andet sted. Det koster penge at få en kat steriliseret eller kastreret, få den vaccineret hos dyrlægen, få den mærket, få den givet ormekur og loppekur. Når du får en kat fra et af dyrenes beskyttelsesinternater, så er der tænkt på det hele, og de er klar til at komme ud til et nyt godt hjem.